Meningerne af musikradioens start var delte. Man konstaterede, at P3's premieredag blev en større succes hos lytterne end blandt kritikerne. BT skrev. Popradioen gjorde det glimtvis dygtigt, dog med sære reminiscenser fra den torpederede piratradio. Men rigtig festlig blev den nu aldrig. Holbæk Amts Venstreblad. Hvor mange aviser det kan koste livet, ved vi ikke. Derimod ved vi, at et mere velsmurt anslag mod folkestyrets grundlag, tænkningen og den fri udveksling af meninger er ikke set. Det er glidende omdannelse af hjerne til vindæg. Og politikens anmeldelse? Bevar modet, men pas på kæleriet. Store voksne mænd og kvinder behøver jo ikke at lægge hovedet på skrå om jarve for at vinde lytternes kunst. Spar den syntetiske charme. Berlinske Aftenavis. Det første, der skal understreges over for de folk, der står bag den nye sender, er, at den hedder Musikradioen. De skal spille musik, musik og musik.